Okay, hej, det er Jonas fra Morpho Magic. Jeg vil gerne lige vise jer et kort til. Kan I se det her kort? Den er rød. Godt lige se spejlet her på kamera. Den ligger vi her. Den her skal meget være sort. Ja, den er sort. Ligger vi her. En sort og en rød. Okay. Så lægger vi den her. Den her. Så kan de her to meget gerne være røde. De her to skal meget gerne være sort. Okay, er vi enige? Er vi enige? Kig lige på kortet. De skulle være sorte. Og rød. Kig lige på kortet. Også meget gerne være sort. Og også rød. Det er jo gæt til det her. De sorte, mand. Fik lidt bytte for farverne, mand.